alle sammen, velkommen til en ny Spyro Games. Ja, nej, Spyro Games, what the fuck. Jeg venter til Spyro Games nu. En ny Horror Games episode her. Hvor vi spiller The Wake Hostel. Sådan der er lavet af den samme, sådan der er lavet de... Okay, nye Slender Games. Altså, det er nok som Sanatorium, Labyrinth. Et hvor... Hvad fanden sker der? Klamt. Hvad er det egentlig overhovedet med The Rake at gøre, altså? Han har overhovedet ikke noget som en spildås at gøre. Derfor er det en af de genopladede, de lygter. Okay, lad os så se. Der. Altså, jeg er vant til Slender, jeg er vant til Jeff, jeg er vant til poppende hovedet, sådan at bare dunker frem i mig med The Rake. Den er jeg godt nok ikke vant til. Wow, I sidder og siger, at derude griner lige nu, men... Det er færdende mening, det her spil her. Jeg må sige jer, denne gang, drenge, har I godt nok gjort det godt. Dammit, den havde rendt ud af den, ikke? Nej, okay, den er okay meget tilbage. Gå nu væk! Hvordan skal jeg egentlig samle? Jeg tror, jeg skal samle noget. Okay, den er tilbage. Helt tilbage. Lidt længere fra skærmen. Nok alt sammen bliver godt. Alt bliver godt. Hvorfor lægger jeg så meget? Alt bliver godt. Alt bliver godt. Yeah. Alt bliver godt. Alt bliver godt. Alt, alt, alt. Det bliver så godt. Yeah. This is
så lige sige, så den er jeg faktisk rimelig godt lavet, fordi altså, jeg sidder faktisk med musen, som jeg faktisk trykker på knappen lige nu. Så når jeg faktisk har op med at trykke på den, stopper den faktisk, det er egentlig faktisk imponerende lavet. Okay, kan jeg godt sige, at det er sådan et spil, hvor jeg ved, at det ikke er, hvor noten lige baseret sådan helt random, jeg skal finde frem til dem. Jeg tror på et eller andet tidspunkt, så kommer han efter mig, når jeg har samlet et vis antal noter. Ellers så jumpscare de bare, lige nu. Nej, ikke. Hvorfor skal de altså gøre det der? Den tjeneste ikke bare kom og dræbte mig. I skal ikke grine af mig, det er faktisk rigtig hårdt, det er. Vi kan godt pause det her spil her. Nej, igen. GG. Vi ses næste episode. Det var det samme, du skal lage med skærmen til mere horror. Jeg håber ikke, at adaptationen bliver fucket op. Men jeg vil ses næste episode, vi laver. Hvis du skal have til en del af mig. Så skal jeg få en del af det, der har med, at jeg vil se i den næste episode. Lige der, hvor jeg tager den vidste det eneste.